Men godmorgen altså. Velkommen til. Endnu en dag. Tøger. Ja, hej. Har du sovet godt? Ja, meget. Det er fedt, at jeg lige gentager alt det, jeg sagde før. Hvad med dig, Lotte? Har du sovet godt? Ja. Ved at være derhen, hvor det er rimelig træls at gå i skole sidst på dagen. Det er nødsvor, vi skal have de sidste timer nu her. Er du klar, Jens? Ja. Ja? Skal du ind og rave? Ja. Det glæder mig helt vildt. Weekend er overvurderet. Jeg vil også bare gå i skole i weekenden. Martin the Beast. Thomas the Faggot. På skole. Jeg er så smadret. Jeg kom alt for sent i seng i går. Plus, at så har vi haft indtil klokken 3 med timer, og så skal jeg lige sidde i bus 40 minutter og vente på bussen i 20 minutter. Og så. Det er noget bøvl. Det er det sgu. Skål i kaffe, for jeg kan overleve. Lige om lidt, der kommer nogle af mine venner her hjem til mig. Det er fredag. Vi skal hygge os. Vi skal nyde weekenden. Så det bliver lækkert og hyggeligt. Og i morgen der skal jeg til en af mine veninders fødselsdag. Hun fylder 18 år, så der holder hun fest. Det skal nok også blive hyggeligt. Det glæder mig til. Så skål derude. Find kaffen frem og nyd resten af videoen. Ja, det er sygt. Så boys og to piger kommer forbi. Vi skal lige ned og hente noget pizza, og så skal vi hjem tilbage i skuret og spise det. Det er meget hyggeligt. Alle folk. Vil I lige sige hej? Undskyld, jeg afbryder. Hvad? Vil I sige hej? Oh my god! Jeg fik et chok. Rolig og rolig. Der er ikke muligt. Sige hej. Oh my god! Ses vi igen i morgen. Kan I hygge jer, så vi ses. Moin!